program, alle VVS-folk elsker i takt til. Læser nu! Nu er det min fritid! Fanden, jeg sidder lige og læser det. Det er pisse irriterende, mand. Nu er jeg pisse godt ind i den her bog, ikke? Det er skidespændende. Nu fik jeg se, hvem foråret er! Det hader jeg bare, når jeg først er inde i noget, mand. Jeg mangler ikke særlig meget. Jeg skal altid arbejde. Okay, velkommen til Kasper Mandrill-aftalen. Ja, jeg starter nu, okay. Så nu skal jeg lige sige et meget godt trick i øvrigt. Det man lige kan gøre, for eksempel, hvis man lige er midt i en bog, ikke? Så tager vi sådan en bogmærker, ikke? Og så kan du lige lægge det ind i bogen der, hvor du er nået til. Sådan der. Så nu ved jeg, at jeg er her, lige ved lammen. Hvis jeg skal ikke læse forfra, det plejer nogle gange at skulle, så skal vi starte helt forfra, for at finde ud af, hvem der er hvem, ikke? Altså. Så nu har jeg en der. Pis! Skal jeg læse videre senere. Det glæder mig til, at jeg skal læse! Det er faktisk en kanonfed opfindelse, lige sådan et bogmærker at lægge ind. Det er faktisk, det skal du til at gøre. Har du en bog? Kan du læse den færdig på en gang? Total næppe. Så læg lige sådan en lille ting ind der. Der er faktisk nogen, der er virkelig gode til det, og jeg har min første gæst i studiet i dag, er ekspert i bogmærker. Her er Newton Dynamose. Velkommen til dig. Hej, Sam. Hej. Du er jo faktisk den mand i Danmark, der ved mest om bogmærker. Ja. Hvordan kan det være? Jeg har selv været bogmærker, ja. Du har selv været bogmærke? Det er sådan, det sikkert er, ja. Ja. Hvordan gik det for os? Lå du ind i en bog? Eller? Ja, det var... nu var det et leksikon. Ja. Ja. Der var det inden, så var det sikkert det var, ja. Ja, ja. Så. Hvor lang tid lå du der? Eller? Halvandet år var jeg der. Ja. Inde i en bog? Ja. Jeg lå på den side med nonne. Nonsens og nonstop, ja. Ja, ja, ja. Så det var sikkert der. Ja. Okay, hvorfor? Ja. Det er jo så lang tid, det var så utroligt længe, ikke? Jeg lå der fra jeg var, fra jeg var 11, ja. Og så halvandet år frem der. Ja. Så ellers så sikkert fordi, at det var en langsom læser, hende der havde bogen, eller hun bare havde glemt mig. Kendte du hende? Ja. Hvem var det? Det var min mor. Okay, godt. Men hun er ikke iblandt os mere, nej. Nej, hun er sluttet ihjel, ikke? Ja. Okay, godt. Det er da sikkert, ja. Ja, okay, godt. Vi skal snakke forskellige bogmærker fra din side. Ja, du er den første, der blandt andet brugte tis fra bogmærken. Ja. Ja, prøv at give os en lille historie om det. Jamen, det var egentlig et tilfælde, ja. Ja. Jeg sidder i bussen, ja. Og så går jeg ikke holde mig, ja. Nej. Og så... Så skete det bare. Så tisser du i bogen? Ja. Og så kan man lige... Man kan lige snifte sig frem til, hvor langt man er nået. Ja. For eksempel i mørke, eller sådan kan man lige sige, jeg er nået til 40. Ja. Eller mærke, om det er gennemblødt. Ja. Så hvad så? Får du så lånt den bog ud mere over? Nej. Okay, godt. Hvad arbejder du ellers med? Fordi du tisser en ting, men du bruger meget, ikke? Ja. Hvad laver du ellers? Birkes har jeg brugt. Som bogmærke? Ja, det er mere, hvis at du sidder med en bog. Ja. Du prøver en gang? Ja, og der er måske mange steder, du godt vil kunne huske, at du kan... Nu er det din kogebog her, ikke? Og ja, nu vil jeg godt, hvis her en Ninas Millionbøf. Ja. Hvis du godt vil huske den, og så måske nogle af de andre opskrifter. Lad os prøve en gang. Så drysser man der. Så altså, her? Jeg vil godt huske den der. Kan man gøre det i hele bogen, så man kan huske alle siderne? Ja, det er meget godt. Så okay, har man... Nu kan jeg til lige, hey, her, variationen af paprikasauce. Okay. Jeg har brugt vat. Vat, ja. Til hvilke bøger er det? Det afhænger af, hvad bogen handler om. Ja. Okay. Ja. Hvornår bruger du vat? 19 røde roser. Ja, okay. Hvis du stiller dig en opgave, hvis du nu siger Klinkevalsen, den der Jan Aamund, hvad vil du lægge i der, hvis man nåede side 51? Ja, en tro. Kopi af Mette Lisby i Gipsonit. Hun smuldrer jo så, ikke? Ja, hun er meget porøs. Ja. Ja, hun er fin og porøs. Ja. Du har et helt lager af gode forslag, Newton. Ja. Det var dejligt at se. Ja, det har jeg taget med. Hvad har du taget?
Du har taget Birkes med, jo? Ja, ja. Ja, ja, men så har jeg taget lageret med. Du har taget et helt lager med, jeg tænkte? Ja, ja. Men det er ikke nødvendigt egentlig. Vi skal blive, jamen, nu har vi set det. Nå, nu har vi set Birkes, ja, der. Men det er bare, jeg havde nogen ude på lageret, som du skulle se, som jeg har taget med. Okay, så lad os se det. Lad os gå og se det. Ja. Nu skal vi se. Det er... du har taget hele lageret med? Ja, det tog jeg med, fordi jeg tænkte, du ville se hvordan det var. De ting, jeg havde. Det er en. Det er altså alle sammen bogmærker, der er her? Det er nogen, jeg har lavet. Hvad er den her? Hvad er det her til? Det er til rejsebøger, hvis du har turen går til Kypern. Ja, ja. Så lægger man den imellem. Så kan man bruge den. Men nu har jeg har jo den der tur går til Tunesien, jo. Så jeg nok sige, at du skal bruge... Det er sådan en som den her. Hvorfor? Er den bedre, den her? Ja, ja. Hvorfor? Den er nemmere at have med i flyet. Ja. Så, ja. Så har du en skov? Ja, det her over. Ja, ja. Ja, og så har jeg også taget en gave med. Ej, hvor dog, spændende. Til dig, som jeg synes, du skulle have. Som jeg godt vil forære dig. Ja, ja. Okay. Ja. Det der? Ja, det er den nyeste. Hvad, det er et rør? Ja, nej, det er et bogmærk. Så det skal du have. Okay. Ja, lille gave fra mig. Ja, tak. Ja, tak skal du have. Ja. Hej. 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 Okay. Jeg er meget glad for den gave. Jeg tror, jeg skal indvide den med det samme, så nu skal jeg se. Nej. Det bringer minder sådan. Og så kan jeg lægge bogen herop. Sådan der. Og så ved jeg altid, hvor langt jeg er nået. Plus, at jeg altid ved, hvor bogen er. Jeg skal bare følge røret.